Signe, vi skal lave et vandhul nu, og hvorfor er det, vi skal det? Det skal vi, fordi at vand det tiltrækker liv, og alle dyr har brug for at drikke, uanset om det er pindsvin eller små bitte billedyr. Og så er der selvfølgelig også nogle dyr, som lever i vandet. Nå. Ja. Og når man så skal leve som vandhul og står med 12 børn, så er det godt at fordele opgaverne igen. Og der er nogen, der rigtig gerne vil grave. Der er nogen, der vil grave længe og meget jord. Så det kan være, at man skal lave mere end 2 vandhuller, hvis man har sådan nogle børn. Så er der nogen, der rigtig gerne vil pynte rundt om vandhullet og lave det æstetisk flot. Og det er jo helt fint at gå ud og samle nogle ting, som man vil pynte rundt om vandhullet med. Så er der nogen, der gerne vil køre med trillebøren, og der er nogen, der gerne vil hælde vand i og hente sten. Så der er mange forskellige opgaver, man kan sætte ungerne i gang med. Og give dem noget ansvar, så er det lidt nemmere at få tingene til at glide. Det er godt med regnvand, Signe, og ikke vand fra hanen. Jamen, regnvand er rigtig godt, fordi det er næringsfattigt. Når vandet er næringsrigt, så kommer der flere sådan nogle alger. Hvorimod sådan næringsfattigt vand, der er lidt nemmere at få lavet sådan en cyklus. Og især hvis man kan finde en eller anden vandplante, som kan trives her i. Nu har vi lavet sådan et drikkekar for en del dyr, men der er også mange dyr, der ikke kan drikke af en blank vandoverflade. Så derfor er sådan noget gammelt mørnet træ, det er rigtig godt, fordi det suger fugten op. Og det betyder, at de små billedyr, der ikke kan drikke af vandet direkte, de kan så suge fugten ud af træet i stedet for. Og samtidig så fungerer det også som sådan en slags badebro, så hvis der er en lille pindsvin eller en frø eller noget, der ikke kan komme op, så har de sådan en badebro her. Nu har vi placeret en masse sten rundt om, og det er jo både for dekoration, men det er også fordi sådan nogle sten, de suger varmen fra solen, og det er sådan noget som sommerfugle og salamandre og firben og sådan noget rigtig glade for os.